Kunderne kommer til os for at få virkeliggjort deres drømme. I Time-gruppen arbejder vi med vækst. Vækst i både økonomi og livskvalitet. Vi hjælper med at gøre dine visioner til virkelighed. Vækst for mig er at stå hernede i min vinkælder og gøre min hobby til mit levebrød. Vi afdækker din virksomheds behov og sammensætter en rådgivning, som passer til dig. Uanset om du ønsker økonomisk vækst eller mere tid med børnene, så kan vores rådgivere hjælpe. Vækst er for os altid at have plads til at kunne vokse endnu mere. Du kender selv bedst din virksomhed, men vi hjælper dig med at finde nye muligheder. Det gør vi ved at bruge vores erfaring fra de mange virksomheder, vi færdes i til daglig. Den økonomiske situation har lært os at navigere i en helt ny tid. Vi kommer ud i alle kroge af din virksomhed. Du kan kalde det en 360-graders analyse af din nuværende situation. Vi kalder det Time Business. Vækst handler om fokus. Evnen til at fokusere på det, man er god til. Sammen med dig ser vi på salget, markedet, produktionen, medarbejderne og selvfølgelig økonomien. Det hele analyseres af vores erfarne rådgivere her i Time-gruppen og præsenteres for dig enkelt og lige til at gå til. Det var det, jeg brugte faktisk sammen. Ja. Og hvad var det, du sagde? I Time-gruppen hjælper vi dig med at se fremad og skabe balance mellem økonomi og livskvalitet. Time-gruppen gør dine vækstmuligheder til virkelighed og gør gode råd til handling.